Det er godt. Så er det roligt. Nå, så er det det. Nej, jeg havde troet, det var større. Gry, det bliver overhovedet ikke stort. Det bliver ikke stort. Flammen. Ej, den blev suget. Bare roligt, vi får dem alle sammen en efter en. Prøv det i slow motion. Altså, der er selvfølgelig at jeg kan få ild rundt om musikken. Nej, kæde er ikke sjovt. Hold da luft, den. Starter ikke en brænde her? Nej, det er ikke. Jeg håber, jeg er udstilling af fejl. Det er selvfølgelig godt griner. Jeg får lidt røg i hovedet. Det er for Hvordan kan den skifte bane? Det er jo fordi, Der er huller i. Der er vi også på kædet, ikke? Men det er en del af kædereaktionen af, at det kan gå galt. Ja. Jo, der filmer den der. Den bliver ikke så godt med ud. Nej, du filmer meget. Det er filmer ikke. Jeg har aldrig holdt det. Kan du slet ikke filme hele tiden?